Det stopper aldrig. Oplever du også, at notifikationer, og du bliver afbrudt af, og chefen der afbrydelse der, det stopper aldrig. Du er ikke alene. Digital stress er blevet en del af hverdagen for de fleste. Der findes en løsning til at skabe ro og fokus. Det værktøj har jeg samlet i et kursus, hvor du lærer at kortlægge digital stress, skabe strukturer og være produktiv, udvikle sunde digitale vaner for dig selv og dit team. Tag styring over din digitale hverdag, i stedet for at lade den styre dig. For konkrete værktøjer på kurset Håndtering af digital stress i arbejdslivet.